bare dig, der er handicappet. Nu! Ja, det er jo. Og han er totalt nede. Han er totalt nede. Over at de snød ham. Det var du ret i, Rasmus. Men nu er du med hånden. Jeg holder på. Fordi du skulle godt lidt på mig. Ja, det var fordi du skulle godt lidt på mig. Jeg ved ikke, min mere til at mig. 4-3, som hun lige sagde, hende der ting. For helvede! Hej, det tilbage! Hey, hvad skal vi bygge? Hey, Ralle. Og jeg fik lige hans knæ i skidtbenet. Nu laver du. Og kameramanden er kommet ind i spillet. Okay, det er han ikke. Kom nu, Jasmin. Tag dig Emma, hvad sker der på dig? Du er så lidt af panik. Emma, det er lige nu. Min ben er klapset. Nej, det kan jeg ikke, fordi du kan skride ned. Nej! Og for helvede. Maja, skynd dig! Nej, hvad sker der for noget skud? Jeg tager ikke. Ralle! Vi skal have nogle close-up billeder. Au! Jeg skyder igen! Skrid med dig! Han er lidt lige værd nu. Au! Nej. Nej. Hvorfor skyde til dig? Skyde til Emma. Jeg så ved, hvordan det er. Nej, jeg skal sgu så til at være målmand. Altså? Nej, målmand. Det er godt, det er godt. Min ben er helt klapset. Jeg kan bare fælde. Det ramte. Jeg kan ikke fælde mig. Maja, hvad sker der? Skadespiller! Emilia! Går du her?
Altså, jeg kan godt være målmand. Hey, Ralle, vi bliver nødt til at slutte. Nej, ja, yes. Kampen ender 5-5. Farvel.